Det blev lidt stressende her til sidst. Vi havde sådan en go-more-tur, så skulle vi lige rundt og sætte nogle folk af. Og så var det lige pludselig sidste øjeblik det hele. Hej, jeg hedder Anders Bollesen. Jeg kommer oprindeligt fra Tilst, men jeg bor i Stilling ved Skanderborg. Jeg stiller op med en sang, der hedder Flyver Hjem. Og det er en kærlighedssang, som handler lidt om at længes hjem til sin kæreste. Vi snakkede om, at du skal lave sådan en sex. Det er en ballade. Og den indspilning, jeg har, der er lidt rockballade over den. Men den her gang er den blevet lidt mere poppet. Ja, musik er jo følelser. Og jeg er nok meget følsom. Så musikken, den bruger jeg til at kanalisere nogle af mine følelser. Så det er det, det betyder for mig.